Hvidovre præsenterede ny spiller på fremmed græs. Den 27-årige kroat Ivica Antolić var med fra start mod Vejle, og han er en mand, som københavnerne venter sig meget af. Jeg forventer, at måske ikke så meget i dag, men på længere sigt, at vi får en dynamisk højrekant, der både kan komme op og afslutte selv, men så sandelig også kan komme ned i baglinjen og skabe nogle muligheder for nogle af vores angriber. Men det blev ikke i første halvleg. Antolić leverede en indsats på det jævne, hvilket er mere, end man kan sige om hovedparten af de 22 spillere. Vejle havde bolden mest, men fedtede for meget rundt med den. Først efter en halv time endelig et godt gennemspillet angreb. Fine kombinationer her på højrefløjen. Dan Sørensen afslutter. Jørgen Nielsen i Hvidovres mål er heldig. Hvidovre var fysisk overlegen. Holdet spillede uden de store dekedarer, tålmodigt ventende på en blottelse hjemmeholdets rækker. I første halvlejs overtid sender Dennis Danielsen bolden ind i feltet. Daniel Niron får ingen modstander, Hvidovre er foran 1-0. Utrolig ukoncentreret opdækning af Thomas Grausen i Vejles forsvar, og israelernes anden scoring for Hvidovre. Og skuffelse hos de lokale tilskuere i pausen, men Vejle var faktisk selv ude om det. Anden halvleg 16 minutter spillet. Vejle tæt på udligningen. Det er først Bo Harder, der rammer trekantsammenføjningen. Og så svenske Magnus Wikström på stolpen. Endelig lidt underholdning for de 2800 tilskuere. Det efterfølgende målspark til Hvidovre ender midt på banen. Finn Christensen hætter bolden lige i hovedet på Per Laursen. Thomas Graversen er heller ikke heldig. Og så er der frit løb til Per Laursen. 2-0 til Hvidovre. Igen er det primært jydernes egen dumhed, der resulterer i scoringen, men koldblodet udnyttet af Per Laursen. Hjørnespark til Vejle 4 minutter senere. Hvidovre får ikke bolden ud af forsvarszonen. Thomas Graversen finder Jens Madsen, og Vejle har reduceret til 1-2. Et flot indlæg af Graversen. Jørgen Nielsen i Hvidovres mål er lige ved at blokere. Der mangler godt et kvarter. Vejle presser. Bolden til Bo Harder. Han fælles klodset af Søren Ruhoff, der ellers leverede en rimelig indsats. Frispark. Det er veteranen Finn Christensens specialitet. Sådan. Vejle har udlignet til 2-2 og får lige hævet det ene point hjem til gæsternes store fortrydelse. Jeg er ikke tilfreds med den måde, vi spiller på i dag overhovedet. Ikke. Det kan man ikke være. Vi får ikke skabt noget rigtigt frem af banen. Og det eneste, vi kommer frem til reelt, det er nogle kontrachancer ind imellem. Så det er ikke tilfredsstillende spillemæssigt.